Når du er klar til at dele dine billeder, så kan du gå ind på lykkeparken.dk, og herinde under forum, der kan du finde et sted herunder galleriet, hvor du kan dele dine billeder. For at dele dine billeder, så skal du tilmelde dig eller lave en profil. Så det kan du gøre herfra ved at trykke på Register. Og hvis du skriver et brugernavn her og en mail her og trykker på Register, så får du altså tilsendt en mail, hvor du lige skal godkende din e-mailadresse, og så har du ellers mulighed for at poste billeder på sitet. Vær opmærksom på, at ens spamfilter godt kan tage den mail, så man skal lige være opmærksom på at kigge i ens spam mappe, fordi hvis den ikke dukker op, altså. Kig under forum her, og jeg logger mig lige på, og så får jeg nemlig mulighed for at dele billeder i galleriet. Jeg trykker på galleri, og her kan jeg altså lige skrive mine billeder, og så trykker jeg på det her, hvor der står Image. Her kan jeg uploade billeder fra mit skrivebord. Jeg trykker på Upload, går ind på mit skrivebord, og her har jeg en mappe, der hedder Lykkeparken. Jeg kan markere samtlige billeder og få dem uploadet. Den genererer sådan noget lidt grimt kode, men det skal man ikke lade sig forvirre af. Man kan tilføre noget tekst, hvor man skriver om mine billeder. Og så kan man også godt tagge det med det, man synes giver mening, så andre brugere kan finde det, man har lavet. Så kan man også bede om at få notificeringer, hvis man gerne vil følge med i debatten om ens billeder. Og så trykker vi på Submit. Så kan man se, at ens billeder dukker op her, og der er noget tilhørende tekst. Sådan deler man billeder ind på forum.